siger nu officielt undskyld for massakren i Srebrenica i 95. Et snævert flertal i parlamentet stemte for en resolution, og serberne indrømmer altså nu, at de kunne have gjort mere for at forhindre massakren. Efter 13 timers følelsesladet debat fordømte det serbiske parlament massakren i Srebrenica. Ovom deklaracijom mi kažemo da desio se stravičan zločin u Srebrenici. Učinit ćemo sve da za zločin odgovaraju oni koji su ga počinili. Bosnisk-serbiske soldater anført af general Mladic dræbte omkring 8.000 muslimske mænd og drenge under massakren i Srebrenica. I time ćemo skinuti ovaj teški teret prošlosti sa budućih generacija. Resolutionen udtrykker sympati over for ofrene og undskylder for ikke at have gjort nok for at forhindre massakren, men ordet folkemord indgår ikke. Ovom deklaracijom kažemo da, tamo su stradali nedužni ljudi i nama je žao. Overlevende for massakren er ikke tilfredse med erklæringen. De kalder den for meningsløs, når den ikke taler om folkedrab. I Danmark stiger temperaturen. I den tyrkiske hovedstad Ankara var der demonstrationer vendt mod Sverige i dag. Anledningen var vedtagelsen i går af en resolution i den svenske rigsdag. En resolution, der stempler drabet på op mod 1 million armenere under 1. verdenskrig i Tyrkiet som folkemord. Vedtagelsen fik allerede i går den tyrkiske regering til at kalde sin ambassadør i Stockholm hjem og til at aflyse et kommende topmøde mellem de to lande.